Efter at have været en del af et intensivt iværksættereksperiment i 2 måneder, er Henrik Windfeldt og Rud Kasper Ries i gang med den sidste præsentation af deres idé på Jyderup Højskole. Nu skal de ud i virkeligheden. Jeg har store forventninger til det. Jeg glæder mig meget til fremtiden og glæder mig til at have et godt og forhåbentlig langt samarbejde med Rud. Henrik og Ruds virksomhed hedder StudyTube og er lektiehjælp til gymnasieelever på video. Ideen er, at hvis man ikke har fået læst sin lektier, kan man få et koncentreret referat i levende billeder. StudyTube, det er YouTube for lektier, for lektielæsning. Så hvis man ikke har fået læst sin lektier, så kan man gå ind på StudyTube, og så kan man se et ultrakort videoresumé af det kapitel, man har for til næste dag. Vi arbejder ud fra den forudsætning, at det er bedre at være forberedt, end ikke at være forberedt. Og typisk så vil vi nok ramme de elever, som ikke havde læst. Og hvis de ikke kan være sat ind i stoffet, som jo er det, det går ud på, når man går i skole og sætter sig ind i det stof, som der er i pensum. Hvis vi kan få eleverne til at sætte sig ind i det, så har vi jo, er vi jo nået i mål med vores mission. De 2 iværksættere har sammen med 4 andre været 2 måneder på Jyderup Højskole, hvor de arbejdede nærmest døgnet rundt med deres egne og de andres iværksætteridéer. 6 iværksættere har været på Jyderup Højskole, mens 12 har været på andre højskoler. Sammen har de prøvet at nytænke både måden at starte virksomhed og drive forretning på. Jamen, jeg håber, de tager en masse konkrete erfaringer med, hvad vil det sige at gå fra idé til handling til nyopstartet virksomhed. De har fået en masse hjælp fra mig selv og 50 gode mentorer, som har prøvet at styrke dem i det her med at udvikle en forretning. Og frem for alt komme over den der hurdle med at være bange for at starte noget op. Det, der kommer til at ske for StudyTube, det er, at vi først kommer til at have handelsskolens pensum fra A til Z, så man simpelthen kan se hele sit pensum som handelsskoleelev. Så kommer vi til at udvide til HTX og STX, altså teknisk gymnasium og almen gymnasium. Derfra vil vi udvide opad til videregående uddannelser, muligvis nedad til folkeskolen og så ud over landegrænser. En lang række mentorer har stillet deres viden til rådighed og givet iværksætterne input og gode råd. Min egen sådan grundtanke er, at jeg sætter pris på det velfærdssystem, vi har herhjemme. Det velfærdssystem er afhængig af vækstvirksomheder, som skaber arbejdspladser og eksport. Vi er nødt til hele tiden at kigge på, hvordan kan vi skabe nye måder at skabe succeser på. Så det her er et bud på at kigge på, hvad sker der, hvis man sætter teams sammen, gode mennesker sammen og lader dem udvikle idéer. Erhvervsstyrelsen har støttet eksperimentet med 100.000 kroner, ligesom en lang række sponsorer har støttet de 18 iværksættere.